alle 7. klasserne er inviteret herned i værtshallerne, hvor de skal deltage i en 2,5 time lang workshop. De møder 14 forskellige håndværksfag, 21 forskellige håndværkere, lokale erhvervsdrivende, som har sagt ja til at komme her og brede deres håndværk ud. Det er hands-on, det er mørtel på fingrene, det er tækkestrå, det er skruer, søm og elektricitet. Det er det hele, de prøver i dag, i håb om, at de på et senere tidspunkt, når de skal til at træffe et uddannelsesvalg, vil huske denne her dag som noget, der var fedt, og vil kigge i den retning, når de skal træffe et uddannelsesvalg. Mange i dag, hvor vi har fået en henvendelse fra ungdomsskolen om, at vi vil stille op og være med til det her arrangement i dag, så sagde vi naturligvis ja. Så de håndværksfirmaer, der er her i dag, det er selvfølgelig nogen, der har lærling, fordi det er lærling, der skal komme og deltage her og fortælle den der gode historie, hvordan det er at være håndværker til de unge mennesker, som kommer her i dag. Så rent erhvervslivsmæssigt, så er der jo været opbakning til det, der sker i dag, så vi har været spændt på, om så, at de unge mennesker vil modtage den her dag i den her hal her. Men jeg må sige, at det er gået over al forventning, så det har været rigtig positivt, og jeg fornemmer, at de unge mennesker har fået en øjenåbner for, hvad der er muligt.